siger jeg. Tusind tak for ordet. Beklager det her bøvl med teknikken. Jeg har lidt på hjertet omkring det, at vi får tænkt de potentialer, vi har i Danmark med danske løsninger fra virksomhederne og fra vores forskning. Hvordan kommer vi ud i verden med det i forhold til den her agenda på well-being? Når vi kigger ud i det globale verdensperspektiv af vores sundhedsudfordringer, så er de relativt ens. Vi battler alle sammen med en aldrende befolkning, flere kroniske syge og nye behandlingsmuligheder, stigende udgifter til medicin og ikke mindst et øget behov for kvalitet og individuel behandling. Samtidig ser vi også en verden presset på sundhedsøkonomi, på mangel på arbejdskraft, et bæredygtigt sundhedsvæsen, som alle forsøger at finde løsninger og veje til. I Danmark har vi valgt at samle alle vores klyngeinitiativer i én ny klynge, Danish Life Science Cluster, for at prøve at blive endnu dygtigere til at få alle de behov mødt med gode danske løsninger, der kan komme ud i et globalt verdensmarked og svare på nogle af de her udfordringer. Klyngen er sat i verden for at prøve både at fremme de her løsninger, men også at bygge bro imellem de aktører, der allerede er i økosystemet, for at sikre endnu mere innovation bliver til værdi for borgere og patienter. En af vores fine ambitioner det er at bygge det, vi kalder en vidensbro. At den her fantastiske forskning, vi i Danmark laver, forskning i verdensklasse, kan komme ud og blive til gavn for vores borgere igennem virksomheders løsninger. Og det at bygge den bro, det kræver nogle forskellige steps bliver endnu bedre. Blandt andet har vi nogle forskellige bropiller. En, der handler om at kombinere vores mange aktører bedre igennem netværk. Vi kender ikke rigtig hinanden, viser analyser i Danmark på at kunne styrke, at endnu mere viden kommer ud til at blive til virksomhed. Vi er heller ikke dygtige nok til iværksætteri. Så bøvler vi med at sikre transparens i forhold til finansiering, og vi er heller ikke stærke nok til at tænke internationalisering i forhold til vores løsninger. Vi har inde på tværs af vores vidensbro nogle forskellige ting, vi godt vil indfri, altså nogle missioner, vi godt vil løfte. Og her er driveren for digitalisering og sundhedsdata jo kæmpestor. Vi har også fokus på personlig behandling, hvor det at være meget mere orienteret mod at bruge den viden, vi har om patienterne, både deres egne data, men sådan set også den historik, vi har omkring dem, aktivt i behandlingstilbud og også forebyggelse og tidlig opsporing. Vi har et fokus på, hvordan vi indretter vores sundhedsvæsen til at være mere agilt og kunne imødekomme udfordringer, som blandt andet corona har vist, kræver hurtig koordinering og tilpasning. Og så ikke mindst grøn omstilling, som den branche, der sviner allermest, så har vi et krav om at skulle omstille vores sektor til at kunne levere på det her, så vi også bidrager til en bæredygtig indretning af vores samfund. Når vi kigger på det potentiale, dansk life science har i forhold til well-being agendaen, så de styrker, jeg synes, vi kommer med, der kan tåle at blive brugt til international udbredelse, det er, at vi er enormt dygtige til at inddrage vores borgere og patienter i produktudvikling. Vi er dygtige til at prioritere forebyggelse og genoptræning. Vi har selvfølgelig et kæmpe potentiale for at blive endnu bedre, men sammenlignet med de aktører, vi samarbejder med rundt i verden, kan vi se, at vi har et stort fokus i vores samfund på det. Også fordi vores sektor er bygget sammen, og vi leverer sundhed på tværs af sektorerne. Så har vi også en stærk erfaring med offentlig-privat samarbejder, som vi bygger ovenpå, og vi har sundhedsdata tilgængelige i alle vores sektorer. Skal vi blive endnu dygtigere til at bidrage til agendaen om well-being globalt, så er det super vigtigt, at vi bliver endnu dygtigere til at kommercialisere de her forser. Det er selvfølgelig en del af Life Science Klyngens formål at hjælpe med det, men det kræver også en bevidsthed, der er lidt dybere forankret i den måde, vi leverer sundhed på, at vi også tænker den som en del af bidraget til den økonomiske vækst. Og jeg ved godt, du fik stillet det op i starten, som at, jeg kan ikke huske, hvem det var, om det var Lars, der påpegede, at der har været et fokus på vækst, der har været overdimensioneret i forhold til velfærd, og at det er det, der skal i balance. Men vi ser jo en total sammenhæng i Danmark, når vi taler den offentlige sektor, er vi udmærket klar over, at
Livskvalitet hænger sammen med vækst. Mere vækst, mere livskvalitet. Og den tradition, den vil vi jo gerne sikre, fortsættes i det videre arbejde. Når jeg kigger på de danske løsninger, vi har for sundhed, så er der nogle udfordringer i forhold til at blive internationalt orienteret. Vi er ikke dygtige nok til at få de barrierer ryddet af vejen for at blive stærke på at implementere de løsninger, vi udvikler. Det er både i forhold til at kunne få adgang og få lov at bruge data, de regulativer, vi har, også beslutningsprocesserne, vi har, og forretningsmodellerne, vi leverer sundhedsløsningerne med. Vi bøvler også en smule med at få tingene op i stor skala. Altså vi har svært ved at få afsætning af de løsninger, vi udvikler på hjemmemarkedet, og får ikke rigtig tænkt de internationale markeder med fra starten i vores projektudvikling. Det kan vi godt blive dygtigere til, så de her danske styrkepositioner kan komme ud og komme verden til gavn. Så mangler vi også det, at vi kunne fremme endnu flere private investeringer, både til startups og SMB'er, gennem både nationale og internationale investorer. Hvis vi skal have et fokus fra lokalt til globalt, så har jeg udpeget nogle emner, jeg synes, der kan være vigtige at ændre i forhold til den vanetænkning, vi har. I Danmark, når vi arbejder med udvikling, så tænker vi meget i projekter, som per definition er midlertidigt defineret. Jeg tror på, at hvis vi skal udvikle noget, der er mere bæredygtigt, at vi er nødt til at gå ind i partnerskaber, mere forpligtende samarbejder, hvor vi også sammen er nødt til at bygge den her mere strukturerede infrastruktur for, hvordan vores viden, vores stærke forskning bliver gjort til løsninger gennem kommercialisering og fokus på markedet. Så skal vi i vores udvikling tænke meget mere afsætning. Vi får ikke vores løsninger bredt nok ud, hvis vi tænker den meget drevet som nogle udviklingsforløb, der booster et lille hjørne af vores sundhedsvæsen. Vi er nødt til at kunne tænke, at vi anskaffer nogle nye løsninger for at lave de reformer eller forandringer i vores forretningsmodeller for at få endnu større impact. Derfor ser vi gerne, at vi kunne, nu i vores tilfælde i Danmark, har vi jo markedet meget defineret som den offentlige sektor, men at der her indlejer sig incitamentstruktur, men også mere mod til at turde købe nogle af de innovative løsningsforslag og produkter, man udvikler. Så peger vi på en vanetænkning, vi har i en del af sektoren, som er not invented here syndrome, som er, at vi jo rigtig mange gange gentester løsninger et sted, som vi allerede har testet et andet sted. Og der mener jeg, at vi skal gå over imod noget mere tillidsbaseret og evidensbaseret ved, at vi tænker standardisering og systemer for, hvordan vi understøtter hurtigere skalering og implementering af de nye løsninger. Det er de interne ting, vi bør gøre for at blive endnu mere gearet til at gå globalt med de løsninger, vi har. I forhold til well-being, så har vi jo allerede været inde på, at her kan vi ikke komme rundt om andet end at diskutere lighed i sundhed. Og for os, der ser vi en trend, som hjælper lighed og sundhed godt på vej gennem digitalisering og data. Det giver os et potentiale for at kunne levere løsninger på nye måder, men også at udvikle nye løsninger til at komme målgrupper til gavn, der normalt ikke nås. Både det, at vi har data på tværs, som kan give os nogle meget mere optimerede forløb, hvis vi sammenstiller dem, både i forhold til kroniker, men også det at bare tænke tidlig opsporing, forebyggelse og personlig behandling, der har vi et kæmpe potentiale, vi kan bruge, som vi tror på, vil styrke oplevelsen af lighed. Nu har vi en reform på vej, der lægger vægt på nærhed, og hvad er det, hvis ikke det også er digitalt? Det at få personligt skræddersyet digitale løsninger, det mener vi også kan være en løftestang til en meget mere ligeværdig dialog om egen trivsel og sundhed. Vi mener også, at de her digitale løsninger vil kunne gøre, at en ressourcestærk borgergruppe kan, plus deres pårørende, kan være mere selvhjulpende og dermed muliggøre, at flere ressourcer kan bruges på de ressourcesvage. Og så mener vi faktisk også, det har vi eksempler på, blandt andet inden for psykiatrien, at vi med digitale løsninger kan nå ud til en bredere målgruppe af de ressourcesvage, i forhold til bedre med digitale løsninger, vi kan med de her fremmødeløsninger, som mange gange kan være en stor hindring for borgere, der lider af psykiske lidelser for eksempel. Til sidst vil jeg nævne, at jeg synes, en særlig dansk styrkeposition også er den her
brugerforståelse, som jeg var inde på tidligere, den er vi gode til at bruge i forbindelse med innovation. Vi er gode til at sætte brugeren i centrum med en designtilgang, hvor vi igennem det fremmer innovation og nye løsninger. Gennem den her borgerinvolvering, der er vi tvunget til at gå i øjenhøjde med vores brugere. Og hvis vi bliver endnu dygtigere til det, så kan vores sundhedstilbud også blive noget mere relevant og nærværende, end vi måske har nu. Det styrker lige ved at kommunikere i et sprog og i visuelle løsninger, der kan skabe et grundlag for en ærlig dialog. Vi er også nødt til at sætte fokus på, at vi skal bevare den tillid, vi er så stærke på i Danmark, hvor vi jo også gennem covid har fået demonstreret den enorme opbakning, vores befolkning kan give, når vores sundhedsvæsen går foran med forhold, vi er nødt til at efterleve. Jamen det kan vi kun bevare den tillid ved at blive ved med at arbejde for transparens og åbenhed, både i kommunikation, men også den måde, vi bruger data på, og de beslutningsværktøjer eller processer, vi træffer afgørelser med i sundhedsvæsenet. Og så mener jeg her til sidst, at hvis vi skal sikre en well-being, der er bæredygtig, så er vi nødt til at innovere vores sundhedssystem på en måde, hvor det ikke kun er myndighed eller en servicevirksomhed, der leverer sundhed, men også er et organ, der hjælper med at facilitere den viden og de data, vi har, kan blive gjort tilgængelige, så vores borgere og virksomheder kan være medudviklere af de fremtidige løsninger, vores samfund har brug for. For ressourceudfordringen, den er kun støt stigende, og vi har brug for at tænke helt nyt på, hvordan vi leverer sundhed, så vi også får de sociale elementer tænkt med. Det var det, jeg ville slutte med.